Det var både en smuk og rørende dag, da 4 venner af Gerda Lyng fra Odsherred deltog i en mindehøjtidelighed for den mødom, som Gerda mistede den 6. september 1982, altså for 30 år siden. Der blev lagt blomster og holdt et minuts stilhed. – 1982 er ikke blot jubilæumsåret for Gerdas mødom. 1982 er også jubilæet for Hovsa-missilet, der blev affyret fra fregatten Peder Skram ved en fejl. Den 6. september landede missilet i et sommerhusområde ved Lumsåsbugten og forårsagede store materielle skader. Samtidig badede den dengang 40-årige Gerda Lyng på stranden. I vandet dukkede en forførende højskolelærer op. I samme øjeblik blev Hovsa-missilet fyret af, og Gerda mistede mødommen. Ja, altså det er lidt pinligt, men Gerda kunne ikke komme i dag, fordi Jens han stjal en knallert sent i nat og kørte fuld rundt ned i Hørve. Og så kom han til at køre ind i Gerdas ven, landbetjenten. Så de var nødt til at holde noget familieråd her til morgen. Hun vil simpelthen blive forrørt. Ja, Gerda skulle til bækkenbundsgymnastik i Hørvehallen. Selvom Gerda ikke er dukket op, så tror jeg, hun er ret rørt over situationen dagen i dag. Hun har faktisk foræret mig sin mødom som her i en Tupperware-boks, som har ligget under hendes seng de sidste 30 år. Så blev mødommen kastet i havet, ud hvor den egentlig hører hjemme, mens hendes venner sang balladen "Det var lummert i Lumsås". Det var lummert i Lumsås den sensommerdag. Den står, det klistret til selvsnapvand. Og det var et kønssyn. Hvor mor ville sige, stram op Gerda Lyng. Vennerne afskød en raket over vandet som fredstegn, en tilgivelse af Peder Skram.